Hej, jeg hedder Jan Irhøj, kommer fra Irhøj Studio. Jeg skal prøve den her, den hedder en Shelter. Og så er der en eller anden, der har skrevet sit navn, det er altså mig, på den. Det er fordi, det er min version af den, som jeg har justeret lidt på. Men i bund og grund, så er det jo en model, vi godt kender fra andre firmaer. Det er jo en Stratocaster-type. Der er tre pick-upper, en skifter her, volumenkontrol, tonekontrol, tonekontrol, og så udgangen af gitaren der. Halsen er skruet på, det er den også på de såkaldte originale. Der sidder noget vibratosystem, nogle fjeder hernede i. Hvad meget mere kan man sige? Brættet, det er lige, det er fint. Og jeg har skiftet strengene, fordi jeg kan godt lide, at de er lidt tykkere, og der kommer lidt mere lyd i dem. Jeg skal lige have et plekter her. Der. For at prøve sådan en guitar, og for at man kan få en fornemmelse af, hvordan selve gitaren lyder, så skal der jo ikke være alt for mange filtre imellem. Så jeg har puttet den direkte ned i en gammel rørforstærker, jeg har her. På den forstærker, der er der en styrkekontrol, og så er der en en-tonekontrol. Og enten så er det bas, eller også er det diskant. Der er ikke meget mere end det. Det første pick-up, vi prøver, det er den bagerste her. Der er godt med drøn i den. Så prøver vi den bagerste og den midterste pick-up. Midterste pick-up alene. Og så den midterste og den øverste pick-up. Og så den øverste pick-up alene. Altså, for at sige det lige ud, man får rigtig meget guitar for rigtig få penge med den her. Det må jeg altså indrømme. Jeg har som sagt justeret lidt på den, fordi jeg har sat nye strenge, og dem har jeg sænket, sådan så de ligger nogenlunde fornuftigt. Så kan man også rette halsen, hvis man har problemer med det. Der sidder jo selvfølgelig en stålstang inde i en truss rod, og den får man nøgle med, så man kan justere. Men det skal man være ret forsigtig med, fordi man kan godt risikere at knække en hals, hvis man ikke er lidt forsigtig. Et slut, så kunne jeg måske lige sætte lidt boost på. Sætter jeg lige en pedal på her, så kan vi prøve at høre den sådan lidt mere råt her. Altså, gå ind og kig på det, der hedder danguitar.dk. Den er på tilbud, så vidt jeg har set. Det er næsten ikke til at bære, men jeg kan jo ikke holde det hemmeligt. Gå ind og kig selv. God fornøjelse. Hej.